Jeg så fucking skark in the his ass, det motherfucking ruks på den mic, og jeg brækker den ned, så skuffler de står med et gasfjæs efter den her motherfucking skark video. Ah yeah. Så holder vi da også sørge for at holde det fucking hiphop i fucking skark, I ved hvad det er, I ved hvad der sker. Jeg har fået tilsendt et motherfucking skakspil af motherfucking Peter Christensen. Ah yeah. Peter A.C. Fiske Peter laver det sygeste award winning fiskedokumentar. Han er på noget nyt shit, fly fishing shit for tiden, og han spiller stadigvæk noget skak. Jeg tror han spiller noget 1 minut skak. Det er i hvert fald et rimelig crazy spil han har sendt til mig. Så også lige for at lige have lejlighed til at give shout out til Trine motherfucking Trippendal, som har doneret nogle skakure og nogle skakbrætter og nogle skakbrikker til os, og også skak fucking skaklige hilsner til Dansk Skakunion, som er ved at donere nogle ure til os, og endnu flere fucking skaklige hilsner til Nørrebros lokaludvalg, der har doneret os 10 fucking 1000 kroner bling bling up in the house, ja, til som jeg netop er netop begyndt at snakke med Trine om, at vi skal bruge på at købe nogle rigtig blærede ure, nogle rigtig blærede brikker til næste Det Sorte Felt. Okay, nok med shoutouts. Lad os prøve at kigge på det her super lærerige spil, som Peter han har sendt. Han spiller hvid, og han spiller D4. Så kommer der en D5, det er meget stille og roligt. Og så en dronning gambit, som bliver accepteret. Og her der vælger Peter at køre med E4-linjen, som mig bekendt ikke er bog og ikke er sådan helt lige så delish, som den kunne være. Jeg tror, altså jeg spiller personligt altid bare en stille og rolig bundens E3 her. Den gør det samme, den åbner op for et delish angreb på bunden her, og så har du en fuldstændig solid bundestruktur her. Det der sådan lidt er, det er at hvid kan sådan spille E5 her og gøre tingene lidt komplicerede, eller alternativt C5. Sort spiller bare lidt ydmygt træk her for at gøre klar til at finkæde sin løber, og så har hvid jo godt spillerum til at få god kontrol over midten og få taget den her bunden tilbage. Stille og roligt finkæde over løberen, og så kommer der et meget, meget, meget subtilt og sofistikeret angreb. Jeg tror skummertrækket hedder det, ikke? Hvor at, der er en god lille trussel her, ikke? Men så var der slet ikke bange, han har jo et flugtfelt her. Og han er selvfølgelig lidt bange, det ville være rigtig grimt, hvis han fik lov til at tage der, så han smider sin springer op for at dække. Og så spiller Peter sit super gode træk her, som jeg tror er det, han ligesom tænkte, at han var helt delish, men det han har overset, det er, at sort ved sort har tænkt sig at bare tage den her brik her, ikke? Fordi at så selvom den her den er truet, så tror han her. Så det vil forløbe for eksempel sådan her. Ikke? Han slår der, så lad os sige, at der bliver slået her. Så slår vi på C4, og så tænker man, at jeg kan godt slå her. Og så er alting super godt. Men der er lige den skak der med. Så bliver det noget rigtig lort rigtig hurtigt. Sådan noget her. Ikke? Så har sort det rigtig godt. I stedet for at spille det super gode træk, som er at slå der, så spiller sort et rigtig, rigtig skidt træk, som taber nærmest på stedet, som er at spille den her bunden frem her, for at true. Den vil du for det første kunne slå med skak, og du kan også bare, som Peter gør, slå springeren stille og roligt. Og når han så slår der, så tror du en brik mere. Og en brik mere nu med at du tror også med at forvandle sig, at tårnet skal selvfølgelig hen og forsvare her. Og det er et tilfælde af ganske enkel lorteåbning for sort med en blunder, som taber spillet for ham. Og det er også derfor, jeg ikke mener, at det her det spil er specielt lærerigt, fordi at vi er 8 træk inden, og sort er fuldstændig 100% busted. Der er ikke noget at komme efter her. Hvid kan sådan set snuppe tårnet, hvis det skal være, hvis ikke han føler, at han er op med nok materiale. Men Peter mener sådan, at han er op med nok materiale. Han sørger bare for at beskytte sin bunde. Og sort prøver på sådan helt desperat vis at få lavet lidt rum til sin konge. Og
Peter tager det rimelig stille og roligt. Spiller rokade, hvilket jeg synes er sådan lidt kujonagtigt i den her situation. Der vil jeg bare være forever forward. Alle brækkerne angriber, citat, motherfucking Bent Larsen rimer lidt på Bent Larsen og Kim Larsen, men jeg er ikke relevant i den her sammenhæng. Bliver spillet mærkeligt træk fra sort side, som sådan set egentlig bare indbyder til en helt sygt nasty skak der. Peter, han føler ikke, han smider den, han vil hellere have tårnet i spil. Og så, jeg tror, at det vi kommer til at se nu, hvor han springer hopper lidt rundt. Også, hvorfor skal han derover med springeren der? Hvis det var det, der var hele planen at få en springer derover, så kunne han have brugt den anden springer. Ikke? Peter, hvad tænker du på? Man, altså, jeg tror måske, det er et minut spil. Anyways, han laver noget nu, som jeg tror er årsagen til, at han har sendt spillet til mig, fordi han laver et delish-træk nu, og det skal han have kudos for. Hvis I lige pauser videoen og bruger et år, så kan det være, at I kan regne ud, hvad det er for et helt genialt delish-træk, som Peter han har fået op for her. 1, 2, 3, skakmat. Det har selvfølgelig føltes ganske, ganske behageligt at gøre det, ikke? Og grunden til det skakmat er jo selvfølgelig, at han kan ikke slå springeren, fordi der er en delicious pin. Ikke binding, pin. Det kalder vi det i fucking skak, ikke? Og kongen kan ikke komme derover, den tager springeren. Så det er, sådan, det er også en sjov skak, er det ikke? Der er en bonde, der truer det felt, og der er en pin på kongen, og springeren tager det der felt og sådan noget. Så det er sådan en sjov, smothered, made-agtig ting, ikke? Så 100% kudos til Peter, og dejligt at få tilsendt et spil til analyse. Det vil jeg gerne have nogle flere af. Motherfucking skak in the house. Jeg glæder mig til at se jer til den 31. til det sorte felt. Bræ! Nørrebro, superkilen. Ah yeah, bye.